Tilslutningen til Landbrugsforums debatmøde den 23. maj på gården Gerstofslund syd for Odder var ikke til at tage fejl af. 75 medlemmer mødte op for at blive klogere på den fremtidige udvikling i dansk landbrug. Formand Lars Huitfeldt havde sin vision på plads. Der bliver flere mennesker i verden, der bliver behov for endnu flere fødevarer, og købekraften blandt den befolkning, der er rundt omkring i verden, den stiger. Så det vi landmænd kan lave i form af fødevarer, i form af biomasse, det er i den grad en vare, som der bliver efterspurgt i stigende grad i fremtiden. Spørgsmålet er, om de danske landmænd er klar til at tage udfordringen op økonomisk, teknologisk og strukturelt. Afregningspriserne er stigende, og markedsudsigterne for de fleste af produkterne ser også gunstige ud, så derfor må vi sige, at landbruget har det faktisk meget godt. Der er en enkelt litorn eller sten i skoen, hvis man skal sige det sådan, og det er, at der er en meget stor gæld, og der er en meget stor udfordring i at få finansieret landbruget. Selvom at den ene million, der vi kan være heldige at have sparet op, måske ikke helt sparer til de der 30%, banken gerne vil se. Det økonomiske aspekt spiller en stor rolle for de unge, som ønsker at skabe en karriere i landbruget. De største udfordringer for de unge landmænd i dag, det er kravet omkring egenkapital. Så er det den ulempe, at den ældre generation, som er etableret, at de har en større egenkapital, end de unge kan komme med. Og de derfor har svært ved at kan blive komme ind på samme plan og blive vurderet på samme måde som en ældre landmand, som er etableret. Generationsskiftet i landbruget er en anden af de væsentligste udfordringer, som landbruget står overfor i de kommende år. Det jeg kommer ud og oplever, det er, at dem, som skal ud af markedet, de har ikke tænkt så meget omkring det her med, hvordan de kommer ud. Så jeg ser, at der er mange ældre, den ældre generation, sælgerne altså, at de kommer lidt for sent i gang med de her tanker, og ental for at starte de her generationsskifte lidt for sent op. Og med hensyn til ledelse, der synes jeg, der er alt for mange svære beslutninger, der skal træffes, til man kan overlade det til én mand. For Troels Troelsen er generationsproblematikken typisk for familieejet landbrug, hvor selvbestemmelse spiller en vigtig rolle for landmandens selvforståelse. Jeg synes, der er alt for mange eksempler på, at den selvbestemmelse, den enten ikke er god nok til det meget komplicerede og de store investeringer, der skal foretages, men også at selvejet, det gør, at når man bliver halvgammel og skal til at lave generationsskift og andre ting, så bliver beslutningerne simpelthen dårligere og lidt dovnere, sådan så vi får for lidt ud af den landbrugsjord, vi har. Og den går ikke i fremtiden. Her er det ifølge Troels Troelsen nødvendigt, at landmænd er konstant fagligt opdateret, og at de indgår i en anden ejerstruktur end den, vi kender i dag. Den enkelte landmand skal være i stand til at forpligte sig til at spørge andre og samarbejde mere. Der skal rigtig mange rigtige valg til i landbruget. Også flere end selvejet, og den enkelte landmand kan magte selv. Jeg mener, der skal være så store enheder, at man kan både have den optimale drift og de rigtige valg, og den rigtige ledelse, der sikrer, at de to ting de spiller ordentligt sammen. Det vil sige en egentlig dygtig bestyrelse. Blandt deltagerne på Realdanias debatmøde på Gerstofslund er den overvejende fornemmelse, at dansk landbrug forsigtigt bevæger sig i en fornuftig retning. Blandt andet hjulpet på vej af kommissionsanbefalinger og ungdommelig optimisme. Med de anbefalinger, som Natur- og Landbrugskommissionen de kom med, hvor man har fokus på en ny målrettet og differentieret miljøregulering, jamen så vil det også kunne give afsættet til, at vi kan øge indtjeningen af erhvervet, vi kan producere nogle flere varer, og dermed kan landmændene tjene nogle flere penge, som der i den grad er hårdt behov for. Der er nogle muligheder, nogle potentialer inden for dansk landbrug, og vi ser nogle vækstmuligheder. Vi har en masse viden på området, og så er vi jo nogle innovative og idérige mennesker, som hele tiden finder på nye måder at se landbruget på. Og deri tror jeg også, der ligger nogle forretningsmuligheder i fremtiden. Der bliver et yndigt land i 2050, men kun hvis vi alle sammen, de unge, de etablerede, alle parter, tager fat og yder en indsats og får idéerne og initiativerne på bordet.